Hvad så Danmark? Det er favorite vlogger. Jeg kan med stille en spørgsmål til mangler med det abonnement, fordi du er dansker, og du kender reglerne mere som mig. Men jeg har en lille historie. Det går sådan her. Det var eller 2-3 måneder siden, det her er sket. Det var et eller andet, jeg kører fra Aarhus. Jeg tror nok, det var efter træning eller andet. Og så kører jeg hjem her til Anders. Og det var en uheld, men jeg ved ikke, det var vist en uheld. Jeg ved ikke, hvis det har lige skidt, og hvis det er et eller andet, har lige ringet til politi og ambulance eller andet. Jeg ved ikke. Men det var på motorvejen. Så kører jeg lige forbi, og så kigger jeg over på højre side og ser, der var en bil, der kører helt galt. Det kan være, at der var et eller andet, der har kommet i vejen, og et eller andet dyr. Det ved jeg ikke, hvad der sker. Men lige pludselig kigger jeg over og kan sige, at bilen var helt oppe på toppen. Altså, det kan være, at det har flippet. Jeg ved ikke. Men der står en mand, og det er bare ham. Og han sidder lige på, som en bærker der. Jeg ved ikke, hvis han var blodet, eller hvis han kommer der skadet. Fordi jeg kan ikke se på det tidspunkt. Og hus, jeg er på motorvej, så på det tidspunkt, jeg kører cirka 125-130 km/t. Så jeg kan ikke bare lige bremse lidt hurtigt op og kigge over og sige, hvad der skete ved ham. Men jeg stiller det her spørgsmål til jer, fordi, og fortæller det her historie. Fordi det her uge i skolen, så tager jeg førstehjælp. Og min lærer er som, tror nok hen er for 10 år siden, eller 12 år siden, kan jeg ikke huske. Han er som en politibetjent, og han var en politibetjent, undskyld. Lige nu, han er som en lærer for skolen, og han går begyndt med førstehjælp. Og jeg har bare fortalt hele klassen om det her historie. Fortsatte med historie. Så tænker jeg, hvad skal jeg gøre? Lige pludselig kom ind i min hoved, altså skal jeg stoppe og hjælpe ham? Og ellers skal jeg bare køre videre, og fordi jeg ved ikke, altså, men aldrig ved, hvad der skete. Og kører jeg forbi. Lige pludselig inden det 2 sekunder, så tænker jeg, okay, så kører jeg videre hjem, og så prøver lige at ringe op, når jeg kommer hjem. Fint. Så da jeg kører videre, så kommer jeg hjem, prøver lige at ringe op til 112, og vise dem bare, så hey, det var sikkert 10 eller 15 minutter siden, men igen på det tidspunkt, det kan være alle sammen, og andre, det har allerede kørt, og undskyld, det har ringet op til 112, og bare forklaret hele. Men jeg bare lige sagde, hey, der er et eller andet mand, der var sådan bil, og han sidder på bakken, jeg ved ikke, hvis det går galt, men det var på motorvej, og så videre. Lige pludselig, ham er på anden side, og begyndte at sige, hvorfor har du ikke stoppet op? Jeg ved ikke, altså jeg skal ikke stoppe op. Det var ikke, fordi jeg jo ikke gider at hjælpe ham. Det var, fordi man kan aldrig vide, hvad der skete. Jeg ved ikke, hvis hans bil begyndte at eksplodere på grund af benzin og alt muligt, alt og alt. Jeg ved ikke. Så jeg bare for, altså jeg ved ikke, det var ikke nogen, altså jeg vil ikke hjælpe ham. Fordi selvfølgelig, hvis det er lidt skidt, du vil godt nok have et eller andet hjælp dig, så tror jeg nok. Men så han begyndte at snakke til mig, som jeg er som en dum barn. Altså, du skal blive nødt til at stoppe og hjælpe ham. Eller ringe på 112 på din mobil. Okay, så får lige nok respekt. Det kan jeg godt forstå. Men der er også en regel på kørsel er muligt. Man må ikke snakke på telefon, når du kører. På den måde, og jeg også ved, at altså, man kan godt nok køre en rabat på siden af, parkere, og så bruge telefonen. Altså selvfølgelig, du skal ikke køre, når du kører fra for eksempel Randers til Aarhus eller København. Altså, hey skat, vi skal have en kanaletid tonight. Hvad tror du om det? Nej, ikke på den måde. Selvfølgelig. Men min spørgsmål er, hvorfor, altså på den måde, og så husk, at jeg også kom fra udlandet, jeg er fra USA, der er folk, der går lige det samme, men deres intentions, det er ikke på den rigtige måde. Det kan være, at du går over og hjælper din mand, og synes bare, okay, han skal have først hjælp på et eller andet. Og lige pludselig har pistol på din hul, og fuldstændig stik op, altså, nu er du blevet et eller andet, altså, kidnapper og alt muligt, og du skal give mig alle dine penge, du har, og alt muligt. Så husk, altså, når jeg stiller de her spørgsmål, altså, jeg også har reglerne for andre lande, men jeg ved umærket godt, på den måde,
den skal have det næsten samme reglerne. Så min spørgsmål er, og jeg synes, at det er a little small only, altså jeg skal stoppe. Selvfølgelig, jeg skal stoppe. Næste gang, jeg ved, jeg skal stoppe. Men husk også ved det tidspunkt, jeg har ikke førstehjælp. Jeg kan ikke hjælpe ham. Han må blive over det hele. Altså, jeg har ikke det der, hvad hedder det der, førstehjælps, eller en kit, med, hvad hedder det, med band-aids og alt muligt. Det har jeg ikke, den der. Jeg ved godt, det hedder plaster, men det var lige pludselig i min hoved. Men, hvad gør man så, ellers andre, den bare lige stoppe op og ringe? Skal man blive i bil med det samme? Og skal man ud i bil? Og tænk på den måde, det kan være også farligt for dig. Igen, du er på tænk på situationen. Du er på motorvejen. Det er ikke særlig mennesker, der kører 130 og kører fartmæssigt. Så kører det 180, 150. Og så fuldstændig, så bliver du regnet over. Så nu er du død, og du kan ikke hjælpe ham, når du var død. Og det var skæld, undskyld. Så igen, hvad er spørgsmålet, hvis det var dig i det her situation? Hvad skal man gøre? Hvad er det rigtige måde? Altså, fordi ham der politimand kan sige, du kan næsten fik en bøde, hvis du har ikke stoppet. Men du kan aldrig vide. Så hvorfor skal jeg fik en bøde for det? I don't know. That's why I'm asking you. Så ned i kommentarsektion ned under, kan du bare forklare mig, hvis det var dig, hvad vil du gøre? Og husk, du har ikke en skide førstehjælp. Du har ikke det der, hvad hedder det, brændsmænd eller andet, og det der kit, som man får for falk eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Og det er det, du har kun dig, og din træningstøj, og mobiltelefon. Altså, hvad vil du gøre? Vil du køre i rabatten, og så stå lige der i bil, og pulle ud og hjælpe det mand? Du kender dem slet ikke. Du ved ikke, at han kan være som en mass murderer og alt muligt. I'm just saying. Hvad vil du gøre? Jeg vil virkelig, virkelig høre, hvad du dansker synes bare. Det var bare mig. Altså, jeg ved ikke. Men det var det for i dag. Så jeg vil virkelig, virkelig gerne sige din kommentar. Så kan du godt nok skrive det der ned. Og når har du fritid, kan du også gå på det der, der hedder Facebook/favoritevlogger, og også ud abonnement på fanpage. Hvis du ikke lyst til at skrive her på Facebook, på YouTube, det kan du også skrive op på Facebook. Okay? Tak for hjælpen. Kan du have det godt, og vi ses, og vi snakkes ved, og god dag.